Til foråret går verden under på Baggårdteatret, og den gør det med bling bling, nutte nut og et bjerg af affald. Vi er gået sammen med Teatret Værk om at lave forestillingen Dengang vi åd verden. Som er en musikalsk børneteaterforestilling. Det jeg gerne vil med den her forestilling, det er at jeg gerne vil indgyde mod, håb og handlekraft hos både børn og voksne, når vi taler om klimakrise og overforbrug. Vi præsenterer Home Party, som vi laver sammen med Fix & Foxy. Det er sådan en af de forestillinger, som du får hjem hos dig, som så folder sig ud i dit eget hjem, hvor du selv medvirker, og hvor de gæster, du har inviteret, også får en rolle. Jeg er rigtig glad for, at vi gerne måtte komme her i dag. Der er mig altid. Ja. Og så har vi en række gæstespil, blandt andet Hudløs fra Mungo Park til Ungdommen fra Teater V, Tyk af performancekollektivet Ruby Gamache, og forestillingen Tyren Hawaii Undulat. Tyren Hawaii Undulat er en modanolog, som er musik, dans og monolog i ét, og handler om at være pårørende. Man skal se den, fordi at man har brug for at blive spejlet. Jeg lavede den her forestilling sammen med et fantastisk hold, fordi at vi havde brug for at blive repræsenteret, altså alle os, der har været pårørende på et eller andet tidspunkt. Vi ses til verdens undergang til foråret på Baggårdteatret.